Burde lave en film, hvor det var omvendt. Hvor det sådan, når alle ville lave det, som om skuespillerne, de sådan bare skal spille film, så optager man bare der alle andre steder, end de tror, vi optager. Så bare sådan en cut, så skal man se, om man kan regne ud, hvad der sker i filmen. Det er useriøst. Action. Hvad var det, jeg skulle sige? Se det fint Du ud. skal jo sidde med computeren, så du kan læse op. Torsten, Jeg kan ikke lyne op. hvis Stefan kan rykke dig lidt til venstre. Kan vi køre? Eller kører vi stadig? Kører det. Ja, kør. Bare fortsæt. Før der siger en action, og så trykker han, så siger han bip bip. Og det shit. Og så kører det. Ja, men... Skulle jeg komme ind med brev der? Ja. Okay. Bare gør det nu. Jeg tager lige 20 sekunder her. Ja. Skal vi stå stille i al den tid? Ja. Okay. Jeg ville være den bedste porno-actor. Så, nej, ikke actor. Der er ikke nogen, der har hørt. Ew! Oh god. Oh god. Oh god. Oh god, Peter. Oh fucking god. Og nu til det vejr. Vi skal bruge Lars Laursen og Palle Guldbrandsens journaler. Men det er jo det... Det skal du slet ikke bekymre dig om, og det tager vi også. Vi skal bruge Lars Laursen og Galle Guldgrænsen. Palle. Du skal nok få at vide, hvor du er, når du har accepteret. Hvordan får du min skulder med, når jeg sidder sådan her? Lad være at filme det for helvede. Din underbukser op, Shorty. Hold lige kæft, mand. Næste stykke. Okay. Ja. Vi skal bruge Lars Laursen og Palle Guldbrandsens journaler. Men det er jo det... Den tror jeg. Det var Henrik, der skal kigge igennem sådan 4 timer.